Ved du hvad, jeg kan godt komme ud af den. Det er lige meget, Rico. Jeg er ligeglad. Flyt dig for helvede. Jeg skal smadre den her igen. Prøv at vente, Rico. Prøv at... Hvad? Hvorfor er du så vild med at smadre dem? Må jeg komme med? Prøv lige at vente. Prøv at køre tæt på min bil. Nej, glem det. Glem det. I dækning! Der er politi lige ude foran. Jeg er ligeglad. Så må de dræbe mig. Jeg tror også, det tænker sig. Nej, men det var fordi, at... Kan hjælp? Hjælp, hvad snakker du om? Prøv at fyre et bazooka-skud. Okay. Det ser godt ud herfra. Det ser godt ud herfra, hvor jeg står. Det er nu de bøsse, mand. Jeg har en politibil. Det er meget. Kør på helvede. Hvor skal jeg hen af? Og til min garage. Ja, nej, nu drejer jeg rundt. Laver vi lige et flip. Hold kæft, der er mange biler oppe i min garage. Eller politibiler. Jeg flytter lige over i politibilen. Fedt nok, mand. Bag. Det var bare bag. Jeg er oppe i din garage nu. Hey, vent. Kom ind i min bil. Kører du min bil ind i garagen? Jeg kan jo køre din bil ind i min garage, Fjols. Jeg skal ikke den der så. Den kan jeg heller ikke tage med ind. Ved du hvad, pas på? I dækning! Au. Så døde jeg. Nederen. Du stjål mig. Men din bil. Du er nogle bil på. Hvad? Du ødelagde min bil. Selvfølgelig ødelagde jeg din bil, det var også meningen. Jeg skal have en bil. Hvis du skyder på mig, så dør du. Fuck, du er grim. Det gør jeg ikke. Vil du ikke lige hjælpe mig? Jo, skal du af med politiet, eller hvad? Ja. Okay. Så. Tak. Nu er du ikke efter dig mere. Ja, det ved jeg godt. Nej, du har et klamt navn, mand. Det var da helt ulækkert. Ej, så får jeg kraften politiet efter mig igen. Nederen. Yeah. Hey, jeg ved, hvad der er porncrackers. Hvad er poundcrackers? Porncrackers. Det er dig. Undskyld. Var det dig, det der? Var det dig? Ja. Hvor er poundcrackers henne? Ja, vi smadrer det. Der er politi i bag dig. Hvor kan vi hen? Jeg skal lige i min garage. Nu er det også kommet ind, altså. Fik du det på video? Ja. Det så godt ud. Tager den. Hvad for en bil skal vi tage? Massakron. OK. Skal du med? Ligger du godt? Ja, det gør jeg faktisk. Jeg er ikke mega bedre. Det må jeg sige. Der er ingen. Vi skal ind til porncrackers. Ja. Hvad er det? Porncrackers. Ja, jeg ved godt, hvad det betyder, men... Det er sådan en butik. Det er en butik. Kan man komme ind i den? Nej, desværre. Skal jeg lige vise dig derhenne. Porncrackers. Se. Porncrackers. Og det her. Prøv at komme over til mig. Prøv at se. Ej, det er lige lidt. Hvad laver du? Lol, du kan lave booty shake. What the fuck? Har du set porncracker? Porncrackers. Eriko? Ja? Hvor er du henne? Nej, glem det. Hvor fanden er du henne? Kan du gribe min missil? Jeg prøver. Okay, er du klar? Jeg hopper. Nej.
3, Det over mit hoved. 2, 1. Catch it! One. Catch it! I catch it! What? What? What is it? I catch it! Hey Rico. Ja, Rico, prøv at stå stille. Stå stille. du skal ikke snipe mig. Catch it! Oh, shit. Ej, prøv lige at skyde en ned i jorden, det skal se, om jeg kan hoppe over. Okay, er du klar? Catch it! What? Ja, det gjorde ondt. Ej, jeg må tid efter mig. Nederen. Kom ud. Så kom nu bare med for helvede. What it? Jeg dør, hvis du ikke kommer med. Det gør jeg nok også. Jeg Catch kan lige me. putte ind i banken. Baglænderen. Baglæns. Okay, nederen. Catch me. No. Oh yes. Så er vi ligesom Ja, over. det er Så er vi ligesom over. Ja. We're going up to that mountain. Yeah, we're going up to that mountain. We can do it! Oh, No thanks. come on. Yeah. Yeah, we are doing it. Oh, shit happens. Can you feel it? No. Can you feel it? No. Oh, there's water down there. No. We don't want to get... Oh, shit. Oh. Whee! Oh, nej. Ej, nej, det er løgn. Nej. Nej. Red den. Oh. God sten. But first... Let me take it... Oh, nej. Oh, shit. Det var meningen. Okay, hvad fanden sker jeg for bilen? Mange hestekraft der er den her bil. Det er ikke mange. Den kan ud over bjerg. Wow! Du har det mål! Du har det mål! Og jeg er på hovedet. Hvor ladt du ind? Det er fordi... Så lige mit træk, lige der at komme ud. Ja. Der er lige baglæns salto med skrue. Nej, jeg holder nede i vandet. Det er løgn. Nej. Ja, kom nu. Nej. Ej, Nej. så er det Nej. peanut butter med baseball bat. Åh, for satan. Åh. What the fuck? Det var meningen, jeg ville slå bilen. Slå på bilen. Bare bliv ved med at slå på bilen. Okay? Ja! Jeg kunne bare se den der kæmpe musik, der bare kom. I can see this tømmerflod. I found a tømmerflod. Ja. Hey, I know you. Take my sticky bump. Oh, go away with your pet. No, go away. Run away, bitch! Oh, run, bitch. Oh no. Skal run, bitch? What the fuck? Au, prøv at vente med at slå. Au. Ja! Hvorfor kunne jeg ikke slå dig? Because I'm hit you right in the face. Du glider ned på fjellet. Nu svandt du bare. No. Hey, Ricky. Catch me! Oh! Så er det ikke lige i hovedet på dig. Hallo, Claus. Ja. Når jeg siger til, så skyder du mig i fødderne med sniper, så hopper jeg imellem. Med sniper. Au, hey, hvad laver du? Hvad laver du? Au. Jeg har fundet en tømmerflod, kom. Er der tømmerflod? Ja, der er en tømmerflod. Ja, den tager vi. Ja, prøv lige at få den ud i vand først. Kom nu lige lortet tømmerflod ud i vand med den. Bare skyd på den. Ja! Nå.
Nederen. What the? Du slog mig først en gang, og så trækker den tilbage. Claus, du slog mig en gang, og så trækker den tilbage, og så en gang til, når du slog mig. What the fuck? Vi tager lidt selfie, kom. Kom. But first, let me think. Altså, så lige når du tager billedet, så er jeg i gang med at slå dig. Fuck, det ser godt ud. Vi kan da prøve. Okay, er du klar? Ja. 1, 2, 3, nu. Det nåede jeg ikke, tror jeg. Vent lige. Jeg tror jeg, nej, du må ikke slå. Kom ind, bare. Okay, bare bestå den der. But first, let me think. Nå, okay. Det sagde du skulle slå, for fanden. Undskyld. Store fjol. Jeg kører. Hvad? Og jeg prøver at slå til missilen. Prøv at se, om du rammer lige på mit bat. Okay, vi spiller sgu da baseball. Okay, jeg har granatlauncher. Okay. Okay, du står der. Jeg skal lige herned. Du batter, okay? Ja, Strike one. Okay, vi skal lige herned, okay. Han er klar til at save. Er du klar? Ja. First ball. Go. Strike one. Kom. Second. 1, 2, 3. Nu. No. Det skal skyde længere ned, okay. Strike 2. Og den sidste. Er du klar? Right in your face. You hit it, bitch. That's what I call a home run. Prøv at stå stille der, hvor du står, okay? Så kig lige foran dig. Og lidt tættere på. Oh. Shit! What the fuck? Hvad fanden hende ulti? Catch my grenade launcher, bitch! Det er fordi han var mørk, ham på ulti, der. Shoot him! No. Shoot that bitch! Not me! Not me! No! Hey, catch my bat! Au! Det var sådan en spralle, men det var sådan bæh. Bitch, let me die. I'm ready for it. Just kill me. No,